Den 2. juni, der skal vi til møde med BBC, og det skal vi, fordi vi gerne vil inspireres. Vi vil gerne vide, hvordan man arbejder med public service, hvordan man arbejder med kirke og trostof hos BBC, så vi igen kan være med til at forme det, der sker i Danmark. Hvis du har en holdning til det, hvis du har et spørgsmål, du gerne vil, vi stiller chefen for trosafdelingen hos BBC, så kan du dele det med os her. Send os en kommentar, send os et spørgsmål, så tager vi det med. For det er det, vi gør. Vi tager dine holdninger med videre.